det, der har været deres problem, det var, at hvis vi går tilbage til 80'erne, så er der en masse pakker faktisk, jeg tror, man skød. Nå. Og prøvede at svømme, fordi man synes ikke om, det var ikke pænt den måde, de havde på begyndelsen af 80'erne, og man var bange for, de tog for meget bytte for løver og alt muligt andet, som man heller vil have. Så der er efterstraffen faktisk. Men nu er de rigtig meget presset, at de har behov for store områder. Ja. Så de flytter sig over meget store områder, og vi kan se dem nu, hvad det er der. Ja. Så i morgen er de måske 20 km væk. Hold da. Ja. Som hunde et langt stykke hen ad vejen. Har også flokstruktur, som vi kan se mange hunde. Det der også er, at de nedlægger bytte, er det jo også på samme måde. Ja, de samarbejder rigtig meget, har typisk et par, der lige deres velmagtsdage forrest til at følge efter de her. Og så